Har du oplevet dyremishandling? Altså sådan... Ja, det har jeg. Ikke i min tid herude i Øst, men i min tidligere arbejde i politiet har jeg oplevet dyremishandling ude på en gård, Ja. hvor at landmanden der var blevet syg og ikke var i stand til at passe sine dyr. Og han havde ikke fået nogen aftale med naboer eller andre, der kunne hjælpe ham med det, så han, på grund af hans sygdom der, så undlod han at give sine dyr noget mad og drikke der, og så begyndte de at ligge død ude i stallene. Og den, der blev opmærksom på det, det var posten, der kom med den daglige post til stedet. Det, han blev opmærksom, han kunne ikke forstå, hvad det var, der lugtede så grimt. Og det gjorde han så kommunen opmærksom på, og kommunen gav politiet gjorde dem opmærksom på det. Og så kørte min kollega og jeg derude på den anmeldelse, vi har fået, og fandt så en masse grise, der lå ude i stierne, der var døde, og de var begyndt at æde af hinanden, og sådan nogle uhyggelige, ulækre ting. Så det har jeg oplevet. Ja. Og det var jo sådan set en meget tragisk hændelse på grund af, det var ikke fordi han ikke ville, eller det var ikke fordi han ikke som sådan havde råd til at købe foder til dem, sådan, det kan der være nogen forklaringer på, eller nogle årsager til, at nogen af de bliver dyremishandlet, fordi de har ikke råd til at købe foder til dyr. Men i det her tilfælde, der var udelukket på grund af hans sygdom, at han ikke kunne passe dyr, og så er han ikke slet i stand til ligesom at overskue konsekvensen i det. Og derfor sker der så det der med, at de begynder at ligge dø, og så, når dyr bliver sultne, så finder de føde, og der var kun det at begynde at æde af det, der lugte derinde. Det var ret ulækkert. Det var det. Så det har jeg oplevet. Ja. Gør I noget ved det? Altså hvis... Jamen det gør vi. Nu er det her et eksempel. Men ofte skal vi jo have en henvendelse, fordi vi kører jo ikke ud, for eksempel hvis vi tager gårdene, så kører vi jo ikke ud på alle gårdene og kontrollerer, at de giver deres dyr mad og drikke. Men hvis vi får henvendelser i retning af, at der er et eller andet galt, så kører vi ud og kontrollerer det, ja. Og det kan være gårde, det kan også være, for eksempel her i Aalborg Øst har vi haft noget med en mistanke om noget hundeopdræt, som ikke kørte efter reglerne. Det vil sige, at nogle af de opdrættede hunde, og der er mange valpe, og så solgte vi dem videre for at tjene nogle nemme penge. Og det var vi ude at kontrollere, og der var lidt om det, men ikke så meget, som vi har frygtet. Er procenten af dyremishandling steget? Jamen, den er steget, og det er fordi, der er meget mere opmærksomhed på det. På den måde, at nu har jeg sikkert også set i fjernsynet, de lange dyretransporter, der er fra landmændene og så til slagterierne, eller hvis man eksporterer det til Østeuropa, der eksporterer man nogle gange dyr over til. Og det er nogle umådeligt lange transporter, man udsætter dyrene for her, og der er nogle bestemte regler, der skal overholdes med, at dyrene de skal holde pause, og de skal ud af lastbilen og have mad og drikke og ind igen, inden de må køre videre. Og det er ikke altid, de bliver overholdt, de regler der. Har I tænkt jer at starte sådan en politi, ligesom det er USA som dyrepoliti? Nej, det er der ingen planer om at gøre det. For det første er det ikke os, der bestemmer at starte sådan et politi. Det er jo Folketinget, der bestemmer, at politiet skal føre tilsyn med de ting der. Og derfor er det noget, som man tager ud som et fokusområde og siger, og det er i hvert fald sket her i Nordlands politi, at der har man taget det ud som et fokusområde, så man siger, at det emne der, det vil vi koncentrere os meget omkring her i 2008. Og det er blandt andet dyretransporter, og det er kontrol af dyrs velfærd generelt, der hvor de nu er færdige. Okay. Hvilke dyr bliver mishandlet mest? Det har jeg ikke statistik for, hvem der bliver mishandlet mest. Det har jeg ikke, men det går måske lidt på, altså der er nok en tro på, at det måske er hunde, der bliver mishandlet mest.
Men det har jeg ikke. Vi har ingen statistikker for, om det er på den måde. Men man kunne godt tænke sig, i og med, at der er rigtig mange familier, der har hunde, og de er måske ikke alle sammen lige gode til at passe dem, så er det jo mere eller mindre en mishandling af et dyr, hvis man ikke passer det ordentligt. Hvad er straffen for dyremishandling i Danmark? Jamen, straffen den er hård og kontant. Det er den på den måde, at man har skærpet fra regeringens side, har man skærpet straffen omkring dyremishandling. Det vil sige, at man har sat straffen i vejret, så at dem, der bliver afsløret for dyremishandling, de får i forhold til så mange andre ting, så får de meget hård straf. Men det starter i de fleste tilfælde med bøder, og det er høje bøder, det er store bøder, de får. Så er det gentagelse efter gentagelse, hvis ikke det har hjulpet, og de fortsætter med det, jamen så kan de blive frataget for eksempel muligheden for at drive landbrug. Hvis det på den måde det foregår, at det er på en gård, så kan man godt fratage en landmand muligheden for at drive en gård, fordi at han kan åbenbart ikke, selvom han har fået bøde for ikke at gøre det ordentligt, og han fortsætter, så har han ikke lært af det. Og så siger man, så må du slet ikke have noget dyr at gøre. Det kan også være for nogen af en straf. Ved du, hvad den er i USA og Indien? Undskyld. I USA og Indien? Hvad det er? Ved du, hvad straffen er der? Nej, det aner jeg ikke. Hvad er din personlige mening til dyremishandling? Jamen, jeg synes, at det er en meget afstumpet form for kriminalitet, fordi at det jo i de fleste tilfælde, nu nævnte jeg det der med landmænd, der er syge, det er sådan en undtagelse, men i de fleste tilfælde, så er de fleste jo bevidst klar over, at de ikke behandler dyr ordentligt. Og vi kan tage det eksempel der med dyretransporten til for eksempel grise eller køer til Rusland. Altså alle ved jo, at man kan ikke køre så langt med dyr, uden at de skal have mad og drikke. Så derfor er det ikke noget, man siger, det er noget, man er kommet til. Det er fuldt bevidst, at det bliver gjort. Så håber de på, at de når frem med de fleste af dem i live, selvom de ikke får den pasning, de skal have. Så min personlige mening om det er, at det er en meget grim overtrædelse. Det er en meget grim form for kriminalitet. Så har vi lige et sidste spørgsmål. Ja. Hvad kan man gøre bedre? Jamen, man kan jo, alting kan jo gøres. Altid kan jo gøres bedre, men man kan sige, at man skal sætte det i forhold til de ressourcer, man sætter ind for at kontrollere det. Fordi jeg tvivler da ikke på, at vi kunne bruge meget mere tid på at kontrollere, om nu alle gør det, som de skal, og passer det, de skal. Men vi har 117 andre ting, vi også skal kontrollere, så derfor bruger vi i hvert fald ikke det tid, som vi gerne vil. Og det kunne vi gøre, det kunne vi godt gøre bedre, men det skal ses i forhold til alt det andet, vi også skal passe. Så det er hele tiden sådan en prioritering af, hvor meget tid vil vi afsætte til det. Men der er ingen tvivl om, at jo mere tid vi afsætter, jo flere vi kunne gå ind og afsløre i overtrædelse af dyrevelfærdsloven, så vil det virke præventivt på nogle andre. Fordi jeg tror på, at den overtrædelse, den sker lidt på grund af, at man giver risiko for at blive taget, den er måske ikke så stor. Så det kunne man gøre bedre ved, at vi har nogle flere ressourcer til at sætte ind over for det. Okay, så siger jeg mange gange